politi er på sporet af en mand, som formodes at være både serievoldtægtsforbryder og drabsmand. Fire unge piger blev i morges brutalt seksuelt. Gerningsmanden har jo altså flere forbrydelser på samvittigheden. Mig selv har levet to forskellige liv. Det er en kort og kynisk gerningsmand. Folk har været pis bange for ham. Han var jo uterrenelig jo. Så fik jeg sådan en sikker over hovedet. Marcel Lyshov Hansen straffes med fængsel på livstid. Altså punktum i sagen mod Amager-manden, og så alligevel ikke helt. Alt tyder på, at han har nydt det. Så holder han jo 10 års pause. Tror du, han har begået flere forbrydelser? Ja. Det er noget, politiet skal have ved. Han er et grimt menneske. Så er der 99% sikker på, at han har gjort det. Du er på vej ind i et lukket miljø, og der er ting, man ikke nævner. Jeg har altid været optaget af serieforbrydere. Hvad får et menneske til at voldtage et andet? Til at slå ihjel igen og igen og igen? Det var sådan min besættelse af Amager-manden startede. Hej, du taler med Sebastian Rikkelsen. Jeg ringer, fordi du skrev til mig i forbindelse med Amager-manden. Nu har jeg fået et nyt tip, som kæder mig selv sammen med en uopklaret drabsag. For at forstå, hvorfor jeg ikke kan slippe sagen om Amager-manden, er vi nødt til at gå år tilbage. Jeg var ansat som efterforsker i Københavns Politi, da Amager-manden endelig blev anholdt i 2010. Marcel Lyshov Hansen skal sidde i fængsel resten af sit liv som straf for 2 drab og 7 seksualforbrydelser begået hen over de sidste knap 25 år. Forbrydelser, som gør ham til den værste og måske mest kyniske serieforbryder i nyere dansk retshistorie. Hvad laver du nu? Jeg kigger egentlig på Amager-mandens ungdom. Har du ikke snart talt med alle, der bare har hørt om ham? Nej, men det er jo det, der viser sig. Det har jeg jo langt fra. Selvom jeg stoppede i politiet i 2014, gravede jeg videre i sagen om Amager-manden. Jeg blev nærmest afhængig. Så skrev jeg en bog og udgav en podcast. Jeg synes hele den her, hvad der har skabt ham og hvad der ligger bagved, altså hvad der ligger i hans unge år, det er der ikke nogen, der har gravet i. Og så snart jeg begynder at stikke fingeren ned i det, så synes jeg, der kommer noget frem. Altså. Jeg forstår nok bare ikke, er det fordi vi selv bor her, eller er det... Men altså, det kommer bare meget tæt på. Drømmer du også om ham om natten, eller hvad? Jeg er overbevist om, at Amager-manden står bag flere forbrydelser, end dem, han er dømt for. Og det nærer mig, at jeg ikke har kunne bevise det. Når jeg går her, så er det sådan lidt underligt for mig. Så det er egentlig også lidt tankevækkende, at stort set alle de kilder, jeg er ude og lede efter, de bor i mit lokalområde. Jeg har igennem årene talt med rigtig mange, der kendte mig selv. Hallo? Jeg er journalist og har kontaktet dig, eller har forsøgt et par gange. Men dem, der var allertættest på, har jeg aldrig fået i tale. Nu forsøger jeg en sidste gang. Hvis jeg ikke finkæmmer mig selvs fortid for skjulte forbrydelser, frygter jeg, at tiden vil løbe fra os. Hej Sebastian, længe siden. Så ja, det er så. Kom indenfor. Meget idyllisk med en å ude i forhaven. Ja, det er hyggeligt. Jamen altså, dejligt, du lige gider at se mig. Selvfølgelig. Vil du have en kop kaffe? Ja, det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Altså, mit mål herfra er jo at undersøge, om der kunne være flere forbrydelser bag mig selv. Altså, om han har begået flere forbrydelser end dem, han er dømt for. Ja. Hvad skal der egentlig til, for at man begynder at vende en gammel uopklaret drabsag, altså vende efterforskning igen og se på nye ting? Der skal i princippet ikke andet til end en enkelt henvendelse. Og så vurderer vi jo selvfølgelig den henvendelse ud fra, er det en første, anden, tredje eller fjerde hånds vide. Der er jo drabsager, hvor en person er dømt uden et fuldstændig klokkeklart bevis i form af fingeraftryk eller DNA eller et vidneudsagn. Men hvor det er mange indicier, mange ting, der peger på, at det godt kunne være sådan. Med hensyn til Marcels liv, altså de pauser, der har været mellem hans forbrydelser, hvad vil du anbefale, at jeg går ind og kigger på der?
Jeg er jo ikke psykolog, men jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt, at man kigger på en livscyklus og et livsbillede. Hvornår har pauserne været i forhold til de aktiviteter, der har været i hans liv? Hvornår har han fået en kæreste? Hvornår har han fået børn? Og hvornår har der eventuelt været et brud med en samlever eller en kæreste? Arbejde med en form for en tidslinje. Og er det så fordi, at der er nogle markante ting i livet, som gør, at man ikke laver forbrydelserne, eller kan der så ligge nogle uopklarede forbrydelser, som fylder de her huller ud? Til at hjælpe mig med at forstå psykologien bag Marcels fremgangsmåde, og om det er sandsynligt, at han kan stå bag flere forbrydelser, har jeg allieret mig med Christian Stuart Ferrer. Det vigtigste at kigge på, hvis vi skal forstå en serieforbryder som mig selv, det er hele livsforløbet. Der er meget få, hvis overhovedet nogen serieforbrydere i denne her tyngde, som har haft noget, der bare ligner en harmonisk barndom. Og det betyder så også, at det bliver meget væsentligt at hitte ud af, hvor uharmonisk kan en barndom være, før den faktisk bliver farlig. Ikke blot for dem, der er i den, men også for deres omgivelser. Noget af det, der kendetegner den udvikling, som Marcel går igennem, det er, at han på et meget tidligt tidspunkt får et rimelig enkelt filter, som han ser verden igennem, og det er et filter, der handler om stærk eller svag, vinder eller taber. Og hele hans opførsel fra at tryne mindre elever til at udfordre selv større elever, skyde med bue og pil efter folk, alle de der ting handler faktisk om at kunne spejle sig selv i, jeg er stærk. Igennem hele den periode, hvor Marcel udviklede sig til serieforbryder, anslås det, at der hvert år blev begået flere tusinde voldtægter i Danmark. Kun 1-2% af dem førte til en dom. I samme periode blev der begået mere end 25 kvindedrab, som endnu ikke er opklaret. Blandt andet drabet på Anette Just Olsen, som mit nye tip handler om. Min tipper vil være anonym, og jeg er selvfølgelig nødt til at undersøge, om tippet rent faktisk holder stik. Men han siger noget, jeg aldrig har hørt før, og som aldrig har været en del af drabsefterforskning. Nemlig, at Marcel og Anette faktisk kendte hinanden. At de skulle have mødt hinanden på Femø i månederne før drabet i 1990. Hvis det passer, har det afgørende betydning for efterforskningen. Fordi langt de fleste drab begås af gerningsmænd, der kender sit offer. Den 21. august 1990, der havde Anette Just Olsen været på besøg hos sin mor og var på vej hjem omkring kl. 11 om aftenen. Da hun kommer frem, så er der to unge mænd, som ser, at hun tager nøglerne frem og låser sig ind. Så kommer der lige pludselig løbende en mand, som de har bemærket har gået efter hende et stykke bagved hende. Der opstår noget tumult derinde. De kan så høre, at hun råber, hjælp, hjælp, han har en kniv. Og at der så fortsætter noget skænderi og kamp derinde. Og de kan se, at manden har noget i hånden, og så løber han ud af opgangen og passerer dem tæt på, men drejer ligesom hovedet væk, så de ikke kan se hans ansigt. Da vidnet løber op ad trappen, der finder han så Anette liggende knivstukket. Hun er stukket med 28 stik, viser sig senere. Hun er i live, da ambulancepersonalet når frem. Og hun siger blandt andet til lægen, da han spørger, hvad der er sket, at der siger hun, at det er noget kriminelt, men det kan vi tale om senere. En lille times tid senere, så bliver hun erklæret død, og derfor har man jo aldrig fået hendes forklaring på, hvad det er, der er sket.